25. 25. U gradu. I byen. Htjela bih na željeznički kolodvor. Jeg skal til stationen. Htjela bih na aerodrom. Jeg skal til lufthavnen. Htjela bih u centar grada. Jeg skal til centrum. Kako da dođem do željezničkog kolodvora? Hvordan kommer jeg til stationen? Kako da dođem do aerodroma? Hvordan kommer jeg til lufthavnen? Kako da dođem do centra grada? Hvordan kommer jeg til centrum? Trebam taksi. Jeg har brug for en taxa. Trebam plan grada. Jeg har brug for et kort over byen. Trebam hotel. Jeg har brug for et hotel. Htjela bih iznajmiti auto. Jeg vil gerne leje en bil. Ovdje je moja kreditna kartica. Her er mit kreditkort. Ovdje je moja vozačka dozvola. Her er mit kørekort. Što ima vidjeti u gradu? Hvad skal man se i byen? Idite u stari grad. Gå hen til den gamle bydel. Napravite kružnu vožnju gradom. Tag på rundtur i byen. Idite do luke. Gå ned til havnen. Napravite kružnu vožnju lukom. Tag på havnerundfart. Koje još znamenitosti postoje? Hvilke seværdigheder er der ellers?